På anden række herom. I sidder 2? Ja. Ja. Dejligt, at I bekræfter. Han kan tælle. Det er skide godt. Det har man sikkert en fremtid, han har, hvis ikke det går med det komik der. Fedt. Hvad hedder du med? Jeg hedder Trine. Trine. Hej Trine, velkommen til. Og? Mette. Og Mette, velkommen til. Hvem af jer har bestemt, at vi skulle have en aften? Det har Mette. Det har Mette. Du ser sådan helt... Åh, Han har foreslået det. Ja. det kan du ikke huske. Så er jeg sgu bekymret for, om du vil svare på de spørgsmål, jeg har sagt. Det kan du nok ikke. Vi prøver alligevel. Hvordan kan du være, du... Ej, det er også et dumt opfølgende spørgsmål. Så hvordan kan det være, du beslutter, at vi skal høre ind? Det ved hun jo for helvede, eller ikke. Har du været her før? Ikke herinde til det her. Ikke herinde til det her. Men du har været til andre open mic arrangementer. Ja. Og det var godt. Ja. Ja. Heldigt. Ja, men det gør det er nogle andre komikere, så det er ikke sikkert, at de overhovedet kommer til at vokse det. Mette, hvad laver du så, Arne? Jeg er studerende. Du er studerende. Kan du gætte mit opfølgende spørgsmål? Nej, det har svært ved. Det var svært ved. Er du seriøs? Nej. Men jeg bliver lige i tvivl også, fordi det kan jo være, at du faktisk ikke rigtig kan huske, hvad du studerer. Hvad studerer du nu? Jura? Fuck. Er du langt? Ja. Ja. Hvor langt? 10. semester. Det er langt. 10. semester? Ja. Ud af 10. Ud af 10? Okay, så er du ved at skrive 10 ud af 10, så betyder det, det er det sidste. Okay, ja, han kunne tælle til 2, men vi er ikke højere på det. Det kan jeg sige med det samme. Okay, så er du ved at skrive special? Ja, du er i gang. Det burde jeg være. Det burde du være. Okay, har du valgt emne? Ja. Hvad skriver du om? Hvad skal du skrive om? Forbrugerbegrebet i markedsføringsloven. Forbrugerbegrebet i markedsføringsloven? Ja. Altså, så hvad det siger at være forbruger? Skal vi ikke snakke sammen, når jeg har skrevet det i stedet for? Du har bare tænkt, det lyder fancy, den tager jeg. Så kigger vi over, vi kan putte ind på de der dumme sider bagefter. Jo, jamen, hvornår er du færdig med dit speciale? Det går et par måneder. Der går et par måneder. Jamen, det er 13. marts i dag. Skal vi sige slut maj, så kommer du herned, så tager vi en skøn snak om forbrugerbegrebet. Perfekt. Alle andre, hvis I vil have en opfølgning på den her fuldstændig sindsoplevende samtale, jeg har gang i med det hernede, der næsten vidste, hun havde besluttet, at de skulle herind, så kan I komme i slutningen af maj, og så tager vi den derfra. Så tror vi går tilbage til din veninde. Hvad laver du? Jeg er revisor, så det var derfor, jeg synes, det var godt, at du tælle. Okay. Ja, det er jo revisorer, det er jo ikke fordi, at også komikere sådan har ry for at være hammergode til det med vores regnskaber. Nej, der er mange måder at ligesom blive opdaget på som komiker, og skat er nok den primære, som skal være helt ærlig. Hvor længe har du været færdig som revisor? Jamen, jeg har læst imens, at jeg har arbejdet, så jeg har arbejdet som revisor i 8 år, imens jeg har læst imens. Det virker som en scam. Kan man det? Ja. Okay. Så det ville jeg være lidt bekymret for, hvis også vi virkede andre fag. Så du bare kan få en murer ud, der lige er startet på teknisk skole. Jamen jeg tænker, at det bliver noget vatter og noget lodder, og så kaster vi nogle mursten og noget cement sammen. Det bliver skide godt. Du skal ikke sådan gå det efter for fugt i fundamentet, men altså, vi ser, hvordan vi kommer dertil. Fik du arbejdet 8 år som revisor? Ja. Kan du lide det? Ja. Hvorfor? Fordi jeg kan godt lide, at ting hænger sammen og giver mening. Jeg synes, det er spændende at snakke med virksomheder i forhold til, hvordan de driver deres forretning. Ja. Ting, der hænger sammen og giver mening. Jeg er ikke sikker på, at stand-up som sådan er noget for dig. Nå. Du synes godt, det kan være meget sjovt. Ikke lige nu, så hvis du vil se at komme videre, og vi kan få sat rigtig komiker på, så kunne det være dejligt. Okay, perfekt. Prøv